Så skal vi lære at partere kylling. Hvis man gerne vil være rigtig kokagtig, så er det noget af det første, man skal lære, det er at skille sådan en kalorie her. Og grunden til, at vi skiller den ad, det er, fordi der er mange forskellige slags kød på sådan en kylling. Der er jo vingerne her. Den bruger man til en ting. Så har man de flotte lår her. De flotte bryster her. Den bruger man til nogle andre retter tit. Og så er der lårene, som man også bruger til nogle helt tredje retter. Så det ser altså lidt til at tjekke ud, når man sådan lidt kokkeagtig kan købe en hel kylling, og så skære den ud helt for sig selv. Så det prøver vi nu. Vi starter her med vingerne. Der er det ligesom om, at man starter altid med at skære det af heroppe i det inderste led, det der er tættest på kroppen. Og der kan man næsten se, hvordan grænsen går her. Så man skærer lige ind her langs, og så kan man skære over her. Og så får man det af der. Der var en vinge. Det gør vi også over på den anden side her. Sådan der. Det var ikke så svært. Så er de kommet af. Så tager vi lårene. Lårene kan man sige, det hænger lidt nærmest sammen her med lidt hud. Så det skal vi lige have skåret over først, så vi kan få et overblik over, hvor benet går henne. Så det er lige sådan et stille skær, lige her i overfladen. Og herinde, der sidder sådan en lille kugleled, som man lige kan brække op her. Så kommer knoglen frem der. Det er der, den sidder fast. Når jeg så lige har fået knoglen ud der, så jeg kan se den, så kan jeg skære lige ned langs, hvor knoglen har været. Ned imellem der. Og så har man låret frit her. Så kan man dele låret en gang til. Man kan dele det et underlår, som er det yderste. Det er den, der sidder helt yderst der. Det er den, vi spiser, når vi sådan rigtig er vikingagtige og spiser bulmad eller et eller andet. Og så er der overlåret, som er det øverste, der sidder tættest på kroppen. Og der er sådan en lille, man kan næsten mærke her, der skiller den. Man kan også se næsten her i huden, hvor den skiller. Så skærer man bare lige efter linjen her. Sådan der. Så fik man delt det. Så har vi lige det andet lår her. Der er det det samme. Lige skærer huden over først. Så kan vi se, hernede ligger benet. Vi prøver lige at vride lidt. Bum, så kom benet op der. Jeg kan næsten høre det. Og så skal vi bare ned der, hvor benet kommer ud. Skråt ned. Sådan der. Pause, så bliver her. Og så deler vi det lige igen i over- og underlår. Sådan der. Så er vi næsten færdige. Så skal vi bare lige have det gode, rigtig gode af. Brysterne nemlig. Og der kan man næsten lige se, hvordan der er sådan en lille dal her, en lille streg her. Der, hvor brystbenet går. Og det er der, vi starter med at skære. Så skærer vi lige ned langs brystbenet. Nu ser jeg, nu er brystbenet her på bagsiden af min finger. Og brystet, det her foran her. Det er jo så det første snit. Så lægger vi et nyt skær en gang til ned langs her. Men det er som om, der går et V her, og det skal vi følge. Der ligger det, der hedder ønskebenet. Og skærer man simpelthen bare ned langs her. Sådan der. Ned langs ønskebenet. Så skal vi bare have det fri fra, nu sidder det bare fast på skroget. Så der skal vi bare stille og roligt, lange stræk, passer på fingrene, og få det helt fri af skroget her. Sådan der. Prøv at se. Helt flot kyllingebryst. Det gør vi lige på den anden side også. Ned langs ønskebenet igen. Den her gang på den anden side naturligvis. Sådan der. Og ned i det her V her. Sådan der. Og så er det bare, skal I bare have det af skroget. Og igen de her lange skær. Man passer lige på nallerne. Sådan der. Så vi ikke får det hele af her. Sådan der. Bum. Så har vi et skrov. Det er rigtig godt til at koge supper på, og fonger hedder det, sådan noget som kræfter, eller sådan noget kraftsås til, ved det, gryderetter og alt muligt. Så det kan man koge på. Og ellers har vi vores flotte bryster. De ligger der. Så har vi vores underlår. Det var det yderste lår her. Og de inderste lår. Overlårene, der sidder tæt på kroppen. Og så vingerne til sidst her. Og så har man lært at skille en kylling ad, som en rigtig kok gør. Og så er det lige det med at tjekke i køkkenet. God fornøjelse.